lige hen med Jim Knus. Han var jo det ene af de børn der, der kom ind, som der var ved 33 børn. Men lige pludselig, 3 måneder efter, der var det 63, og nu vil jeg godt blive omkring 140 derovre. Så nu. Der er sket mange ting. Lars, den gamle skolemuskulatør, og mig lavede det på et vist tidspunkt noget, der hed, vi prøver sgu. Og det var, at I skulle til at arbejde sammen med lærer og pædagoger. Det er mange år siden, og nu skal I jo til det endnu mere. Det vil jeg slet ikke komme ind på, men det har været mange, mange år. Det er de her cirka 23, kun heldigvis kun 23 år, jeg har været her. Men det har været rigtig hyggeligt, og jeg synes, det har været dejligt. Og her på sidste kan jeg næsten ikke ønske mig mere. Jeg kunne ønske mig, at jeg ikke var på lidt stress. Men at jeg har fået lov til at arbejde med børn igen, det har været så super. Det er egentlig det, jeg fandt ud af. Det var jo det, mit hjerte brændte. Da jeg begyndte som leder, der kunne man have arbejde med børn, og så kunne man være leder ved siden af. Det kunne jeg ikke til sidst. Så jeg har været rigtig glad, og jeg har været rigtig glad ved at have sådan en kollega her. Og sådan lige for at slutte af, fordi jeg lader vi holde det her nu, fordi at personalet over i fritiden, de er jo ikke mødt. Og jeg vil også gerne holde det med mine børn derovre. Men fra klokken to af, der er der lækker kage, som Lene har hjulpet mig med at lave en frygtelig masse af. Og et lille glas vin, og eller en kop kaffe, og I er meget velkommen til at komme over os. Og så vil jeg sige tak, men jeg kommer i næste uge, fordi i næste uge, der kommer jeg med nu i min keramik. Så det slipper ikke for mig. Kan I have det rigtig godt? Hvad vil du sige? Hvor pris umuligt det er som lille. Der var andre, der var mere umulige end ham. Jeg vil ikke sige det. Det var der. Og ved I hvad? Det kunne jeg godt sige. Nej. Gang, jo, sig tak. Det er jo umuligt nu. Ja, det tror jeg. Jamen, han var virkelig en sød dreng, og så kaldte jeg ham my own little winter, for jeg er en winters mellemnavn. Hej! Hvor er det? Han sagde, jeg kom op. Tak for godt samarbejde med dig i alle de her år. Og så har jeg faktisk også, at jeg har lovet at give dig en gave fra første A. Hej. Fordi lægerne ikke er her i dag. Høj, det er spændende. Ja, jeg må da hellere pakke op og se, hvad gave får. Og det var så den, der kunne gå i stykker. Du laver der væske ud af den.